Når du er færdig med knuderne, trykker du Next for at gå til elementerne. Først så vælger man elementtypen, beam, materialet og for hvilken knude den går til. Sådan fortsætter man igennem hele konstruktionen. Når man er færdig der, trykker man Save and Close. Du har mulighed for at sætte alle dine elementer til de følgende elementer. Så sker det her. Du har samme mulighed for materialerne til at vælge standard eller hvad du ellers ligger i.